Jamen, god eftermiddag, og velkommen til publikum, til sangere, musikere og arrangører af KMF 336. Og det står for Klassisk Musikfestival i 336 timer. Og jeg synes, det er dejligt, at det nu for femte gang er lykkedes at få stablet et program på banen. Og de næste 14 dage, der vil der være masser af arrangementer, hvor der vil være genlyd af sang og musik i de to kommuner, som er med i det her, nemlig Herning og Ikast Brande Kommune. Man kan også sige, når det er femte gang, så lyder det lidt mærkeligt at sige, at så har vi 10 års jubilæum, men det har jo noget at gøre med det hver andet år. Og KMF 336, det blev undfanget af musiklektor Åge Christiansen, som sidder derovre, malet tilbagelænet. Og jamen, man skal være malig, når man er sådan en, der har alle de initiativer, for ellers så får man stress og alt muligt andet af det. Og det er et fælles projekt mellem Kulturelt Samråd i Herning og i Ikast Brande Kommuner. Og jeg synes, det er dejligt, at vi kan lykkes med at få noget til at køre på tværs af kommunegrænser. Og jeg håber selvfølgelig på, at der vil være rigtig mange, der også kommer og lytter. KMF 336, det er faldet i god smag. Og man må konstatere, at vi kan glæde os over, at det program, jeg tror nok, man kan få, når man går herfra, der er mere end 30 arrangementer rundt omkring. Og også netop her i Ikast Brande Kommune er der faktisk rigtig mange flotte arrangementer, og jeg kunne opfordre til, at man får kigget i kataloget og ser og får identificeret nogle af dem, man kunne tænke sig at gå til. Og hvorfor er det så, at man overhovedet har sådan en festival? Ja, det er selvfølgelig for at synliggøre det klassiske musikliv for os alle i de to kommuner. Og i år, der har vi allerede fået fornemmelsen af, at der er ekstra bredde på, for lige nu har vi jo fat i det asiatiske, og det er jo en såkaldt multikulturel åbningskoncert. Og klassisk musik, det har selvfølgelig mange ansigter, og det har alle mulige forskellige udtryksformer, alt afhængigt af, hvor i verden man nu kommer fra. Så hørte jeg sådan lige en lille historie. Åge fortalte mig lige, at det der med at få fat i alle de her fremmede, sådan i forhold til vores traditionelle opfattelse af klassisk musik, jamen der havde han haft fat i en person fra København, der jo tænkte sig grundigt om og siger, hvordan er det nu lige, man finder en, der ved noget om det, og kan hjælpe det på banen, og min sanden om ikke, man skulle til Vækstcenteret i Nørre Snede, for at få den faglige etnografiske viden, der kunne få netop dagens koncert til at komme i stand. Og derfor, så kan vi jo sige, at det viser sig jo, at der er rigtig mange talenter rundt omkring. Og jeg er glad for, og synes det er dejligt, at der er så mange, der kan finde sammen om at få etableret det her arrangement. Det her lange arrangement, en fælles sag kan man kalde det, uden at skæle til hverken kommunegrænser eller andre kulturelle grænser. Det er fordi, man har et ønske om at få det her til, at det skal lykkes. Og det der er kongstanken med KMF 336, det er et publikum, med eller uden kendskab til klassisk musik, skal opleve musikken, sangen, glæden, stemningen i vidt forskellige sammenhænge. Flere hundrede sangere og musikere og frivillige andre er med til at give festivalen krop og sjæl, og det er også flot. Og så er det jo sådan, at tingene kommer til at foregå rundt omkring, og vi har heldigvis mange steder, hvor kulturelle arrangementer, og også arrangementer af den her karakter, kan finde sted. Vi er lige nu i et nyt sted, flot sted, Kuben ved Ikast Brande Gymnasium. Her der kan være rigtig mange mennesker. Vi er mange i dag, men der er, hvis man er i Kuben, så er der faktisk plads til, at der kan være 1000 mennesker. Og det gør jo, at det er en god mulighed for også at bruge de faciliteter, vi har. Så vil jeg godt benytte lejligheden til at sige tak til alle de mange mennesker, som har brugt tid og energi på at få det her op at stå. Og det er jo sådan, at arbejdsgruppen skal have tusind tak for den indsats, der er lavet med at koordinere arrangementerne, med at få tingene til at hænge sammen og få etableret et spændende og varieret program. Og jeg synes næsten, når man kigger i programmet, at man kan blive helt forbustet,
fordi på samme tidspunkt, der er der faktisk forskellige muligheder, når man kigger. Og det gør jo, at dem, der gerne vil, de kan faktisk komme i den situation, at man må vælge til og fra, fordi man kan ikke nå det hele. Og det er heller ikke gratis at få det her op at stå. De to kommuner og det kulturelle samråd har valgt at støtte projektet, og hertil der kommer en solid og uvurderlig økonomisk opbakning fra alle mulige private fonde, sponsorer og virksomheder, så KMF 336 er nået i mål, også økonomisk. En kæmpe tak til alle. Og derfor er det jo ikke sådan, at man ikke skal komme, fordi det er også vigtigt, at der kommer nogen og lyder musikken, og jo også skæber lidt i kassen med at købe en billet. Så er der alt muligt grund til at glæde sig de næste 14 dage, så husk at tage programmet med hjem, som jeg sagde før, så skulle ligge herude, og glem heller ikke, at det slutter i Herning med stor finale, afslutningskoncerte, operaklange, som opføres i Messecenter Herning, eller Kongresscenteret inde i Herning, søndag den 16. november. Og publikum bliver i den sammenhæng væsentlig del af koret under kyndig ledelse af Frans Rasmussen. Og så håber jeg, at vi er klar til, at jeg kan give scenen til dem, det drejer sig om, nemlig sanger, musikere og dansere, og jeg erklærer hermed KMF 336 2014 for åben. Velkommen til. Tak for ordet.